Det har sådan fra kirken, ikke? Ja. Det kunne det være, du skulle have set på det. Både være udskæringer og kantmæringer og sådan noget. Og nu, det kan også være, det skal jeg ikke gøre mig klog på. Fugle, de får lige så meget, som jeg spiser i 20. Nu skal I høre, lige så meget, som jeg spiser i 20 dage, det spiser fuglene på en dag. Og de kan stadigvæk flyve. Ja. Er det helt vildt? Ser du noget, Niels? Nej. Og det koster mig. Nå, sådan en pose havregrød, den koster mig 9 kroner og 80 eller og solsikke, det koster 11 kroner. Det vil sige, at mit morgenmåltid, det koster mig reelt 20 kroner. Og så har jeg givet, så har jeg et godt forhold til fuglene. Så kan jeg med sandhed nyde fuglenes sang i foråret. Hvad sagde der? Når du blot derovre, jeg sagde. Sov. Hvordan ser man, at det er sandt hver ord, hvad jeg siger, at det er god for fuglene? Jo, det gør man sådan. Hvad har han på hans åbningsbillede? Der har han fugl.
Hej.